hvis vi kan i hvert fald. Ja, det var meget hyggeligt. Det var første gang, og nu har vi lavet. Nej, stå ikke i navn. Ja, men så hedder den Sigurd og Fint Larsen. Du løber op på fortet, ikke? Løber I også? Jeg løber op på fortet. Har vi nogen inde der? Nogen af vores? Du er ramt lige på vesten. Ja, jeg tager den. Nå, det var godt. Nej, ja. Nej, bare rulle. Bare rulle dig, ikke? Du fik den lige med den. Så har de den. Ja, så er vi klar igen. Hvad sker der, mand? Hun blev ramt skudt der sammen, mand. Hvad fanden sker det? Så kommer du hen og tager hende, så... Nej, jeg går hen og dækker hende. Ja, jamen, det så godt, men så går jeg ud med armene op. Så får jeg fandme også et skud imens. Hvad fanden sker der? Prøv lige at slappe af. Og Stefan, hun blev bare skudt sønder sammen, hvor jeg bare løber direkte ud til hende for at dække hende. Jeg har vest på, men det har hun skulle kræfte med, ikke? Men hvad fanden, slap lige af, drenge. Tag lige et semiskud, altså. For fanden, et enkelt skud er nok. Vinduet lige derovre. Du har det. Venstre side. Jeg vil rigtig gerne gå rundt om. Over til bunkeren og på bilen. Rundt. Hvad skal du svede? Øj, kom til dig. Thank you.
Fed mand. Fed mand.